Nej, vi spiller forrestspil. Hvor går ud på forret? Bane 2 og 1, eller alle banerne er med. Til bunkeren, der står lige herude. Jeg kan godt gå ud og forevise det, hvis folk er i tvivl. I bunkeren, den må I være i, og I må være i graven rundt om. Men I må ikke være på højre side af den. Det samme op i toren. Der går en pæn linje. 10 meter før fanen. Nej, hvis jeg bare op til fanen, der må man være. I må ikke gå på modsat på højre side igen af fanen. Og det samme ud på træerne, der er zigzagbunkeren. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave ud på træerne, men den er med. Det er semispil. Det er nok at få fanen ind på fortet op eller ned. Det vil sige, rød bold, de har den oppe, og sort, nej, blå bold, de har den nede. Når man tager fanen, så råber man, rød bold har fanen, eller så råber man, blåt bold har fanen. Der er nogen lige her. Så de krøder på.
kommer en rigtig akkurat over den der. Ja. Så er det nogen søgning. Det er ikke nogen lige nu. Jern! Ja. Okay, jeg ser dig. Jeg har skudt de to af dem. Helt derovre. Over hjørnet. Vi har tre mand. Tre af vores mand, der står helt nede ved vildprotekten. Jern! Ja. Er det? Det er ikke der kommer ikke en skid derovre. Sorry. Jeg klarer mig Hvem er det?
Godt lavet. Halvandet minut igen! Åh, for satan.